det der tramper på min bog. Hvad er det, der tramper på min bog? Det er en lille bukkebruse. Nu kommer jeg over dig. Nej, vent til den næste bukkebruse kommer. Han er meget mere ked på sig. Lad gå bare over. Jeg ved ikke, om den bliver. Og så gik den lille bukkebruse over på den dejlige mark og spiste sig tyk og fed i det dejlige grønne græs. Der gik noget tid. Så blev den mellemste bukkebruse også sulten og tænkte, jeg prøver også at gå over på den anden side af broen. Så kom den mellemste bukkebruse. Og så gik den mellemste bukkebruse også over broen, over og spiste sig tyk og fed i det dejlige grønne græs, og hyggede sammen med dens lille søster og sommerfuglen og blomsterne og træerne. Så blev det den store bukkebruses tur til at gå over broen, for den var også blevet frygtelig sulten. Og så løb trolden op for at æde den store bukkebruse, men bukkebruse stangede trolden og sparkede trolden væk, så de røg op i luften og røg ned igen og døde med det samme. Og så gik den store bukkebruse over på marken til sine brødre og søstre og spiste sig tyk og fede, og der levede de lykkeligt til deres dages ende. Yeah.
Så må I give for alle Vi skal lige blive stående, fordi jeg bliver gerne billeder af alle sammen. Alle kan Vi skal lige have grønne over os.